knække med dig igen. Ja, okay. Sagde du, at det skulle være et hurtigt ind- og udfiks, det her? Hvad fuck er nu det her? Det er en fed film. Slap af. Jeg er i gang. Abbas. Er du okay? Står du nu og snakker stryns på jobbet? Mikkel, jeg er i gang. Jeg blev bare lidt sulten. Men leverpostej, det er sgu da svin. Er du ikke stadig perker? Mikkel, der er forskel på at være fucking perker og være muslim. Du ved sgu da godt, at vi sad og spiste flæsk med Tristan. Men stop med at æde. Det er et knæk. Ikke en frokostpause. Vi skal være effektive, mand. Det er dine ord. Ja.
Oh, bro. Det er en slem kælling, der bor herinde, hva'? Mikkel, nu holder du simpelthen fucking kæft. Du er altid oppe i røven på mig. Du har altid en kommentar. Altid. Det er bare en fucking dildo. Slap nu af, mand. Du er bare jaloux, fordi den er større end din. Hvor tit tror du, hun bruger den? Jeg er ikke for at se på kvindens fucking legetøj. Der er vist en, der trænger til noget... Fuck af med det der barnlige pis. Slap nu af for Jeg helvede. magter det fandme ikke mere. Du opfører dig kraftedeme, som om du ikke engang vil have mig her. Prøv at opføre mig helt fint. Jeg magter bare ikke, at du fucking render rundt og holder mig i nakken hele tiden. Jeg gider det ikke. Og slip den dildo, hvorfor fanden holder du stadig på den? Du skal ikke fortælle mig, hvad jeg skal gøre. Det er fucking dårlig stil. Bare cut kontakten på den måde, du gjorde. Og så behandle mig på den her måde. Er det seriøst det, du vil snakke om nu? Du har sgu da ikke været bedre selv. Hvornår har du prøvet at komme i kontakt med mig? Prøv at det har jeg gjort flere gange. Og det ved du udmærket også godt. Prøv at Mikkel. Jeg har ikke bedt om en fucking terapisession nu. Vi har ikke tid til det her. Okay? Vi har et arbejde, vi skal fuldføre. Så lad os fucking gøre det. Lad os stjæle shit og fuck af herfra. Og så kan du skride ud af mit liv en gang til. Hvad er der med dig? Jeg har bare savnet dig, bro. Der er noget, du skal forstå. Du og jeg, vi er ikke bros. Jeg har kommet kontakte dig, fordi du er en pålidelig fucking tyv. Der er ikke med i det. Så stjæl shit. Og hold din kæft. Prøv at høre her, Abbas. Jeg er ikke komplet idiot. Og selvom det er lang tid siden, vi to har set hinanden, så kender jeg dig. Og der er et eller andet lort, der kører rundt op i hovedet på dig. Det er jeg slet ikke i tvivl om. Men fair nok. Hvis du ikke gider snakke, så lad vi være med at snakke. Men lad være med at give mig fucking lort at æde. Du kommer ind og sidde, og så skærer du mig ud i dit liv fra den ene dag til den anden. Men jeg står her, klar til at hjælpe dig 3 år efter. Emma. Hvem fuck er Emma? For helvede, Abbas. Er vi i gang med at lave et knæk i din eksdames lejlighed? Undskyld, Mikkel. Men så er vi jo sammen i lang tid. Og jeg elskede hende virkelig. Altså, virkelig. Det er også noget pis. Men nogle gange, Abbas, så er det bare ikke meant to be. Hold nu op. Det kan godt være, at det lyder åndssvagt, men det er altså sandt. Et breakup, det er fucking hårdt. Og især når man har været sammen så lang tid, som I har. Det er noget lort. Men hvorfor gør det så ondt? Altså, hun er jo ikke, hun er ikke min første kæreste. Det gør det, fordi jeres tid sammen, det betyder noget. Hvornår stopper det? Når det er tid. I har været i hinandens liv i lang tid, og I har været fucking gode for hinanden. Men svaret, det er ikke at bryde ind i kællingens lejlighed. Du skal videre, Abbas. Hvorfor gør du det her mod mig? Hvad mener du, bro? Hvorfor trøster du mig?
et svin over for dig, mand. Ja. Kolder dig ud af mit liv. Ja. Jeg er bare et stort menneske. Det er okay. Men Emma, hun skal ud i dit liv. Jeg fucking savner dig, bro. Jeg har også savnet dig. Undskyld. Jeg har virkelig haft brug for en ven. Jeg ved det, bro. Jeg ved det. Jeg elsker dig, mand. Jeg elsker også dig. Kom så, din ost. Vi kan blive her hele dagen. Tøsen kommer jo hjem på et tidspunkt. Nu tager vi vores tasker. Så sætter vi Emmas ting tilbage. Jeg beholder dildoen. Den er sgu griner. Men vi tager hendes ting, sætter dem tilbage, så tager vi 2 skud og får en ordentlig sølvpæk. Okay? Okay. Tag dit lån. Jeg skal ikke gå rundt med det. Kæreste Emma, jeg håber det her brev finder dig i velbehånd. Jeg er brudt ind i din lejlighed. Det beklager jeg. Jeg har i lang tid nu været vred på dig og følt, at du på en eller anden måde skylder mig noget. Men nu ved jeg, at det ikke er sandt. Vores tid sammen var god, men nu er den over. Og selvom det er svært, og selvom det er hårdt, så er det sådan, det skal være. Jeg har været fortabt i lang tid, selv før vores veje splittede. Det krævede, at jeg skulle miste alt og vende tilbage til min fortid, før jeg kunne indse, at jeg hang desperat fast i dig og det vi engang havde sammen. Jeg har været bange for at se mig selv i øjnene, bange for at stå på mine egne ben og gå min egen vej. Så jeg brugte dig som et skjold. Et skjold mod mit eget spejlbillede. En illusion. Og da du gik fra mig, brød du illusionen. For første gang i lang tid var jeg nødt til at se mig selv i spejlet, og jeg kunne ikke lide, hvad jeg så. Men jeg har på denne dag taget mit første rigtige skridt på vejen videre. Jeg ved nu også, at jeg ikke behøver at gå vejen alene, så længe jeg går den. Tro mod mig selv. Så nu vil jeg gå vejen med min bro. Jeg gjorde det, bro. Jeg er så fucking stolt af dig. Kom. Du vil altid bo i mit hjerte, Emma. Og heri skal du være velkommen. Det betyder bare, at vores tid sammen betød noget. Jeg beklager mange gange for indbruddet. De kærligste hilsner. Tyven. PS. Vi har bøffet din dildo. Vedlagt af 147 kroner. Det er lige, hvad jeg havde på mig. Håber den op til en ny.